I kapitlet kundemøde, der kigger vi på, hvad der sker, når vi har selve kundemødet. Når vi sidder direkte over for kunden og har mødet med kunden. Jeg beskriver alle de værktøjer, der gør dig endnu bedre til at få rigtig gode møder med dine kunder. Og til at få afsluttet møderne på en rigtig god måde. Og til at sikre dig, at det, der blev aftalt på møderne, faktisk også bliver gjort ud i virkeligheden. Så kundemødet er en helt ind til ben virkelig anerkendelse af, hvad der påvirker dit kundemøde, og hvordan bliver de endnu bedre til det.